Hej, jeg hedder Karl Tommerup, og i dag har jeg taget med i værkstedet, fordi vi skal lave den 4. video i serien, hvor jeg renoverer min motor. I dag der skal vi rense og gøre min motorblokke klar, og vi skal sætte nye kuglelejer i og nye pakninger i. Og det kan jeg lige så godt gøre, mens at mine cylinder er til renovering. Som jeg har sagt i de tidligere video, så er vi ikke professionelle. Og hvis der er noget, vi kan gøre bedre eller anderledes, eller hvis du har spørgsmål til noget, så endelig skriv ned i kommentarerne. Lad os se at komme i gang. Det jeg starter med er, at jeg tager sådan en træpind her, så jeg ikke ridser motorblokken. Og så tager jeg og fjerner de gamle pakningsrester ved at skubbe det af. Alt det, som jeg ikke kan tage med pinden, det tager jeg med sådan lidt her stykke slibenylon. Og det næste, jeg skal til at gøre, det er, at jeg skal fjerne alle pakdåserne. Når jeg tager sådan en pakdåse ud, så lægger jeg det her stykke plastik på, for at jeg ikke skader motorblokken. Og så bruger jeg skruetrækkeren til at vriste den ud. Og hvis jeg driller med at få den fri, så varmer jeg den op med en varmepistol, sådan så metallet udvider sig. Hvis man har svært ved at få dem ud, så kan man varme dem op med en varmepistol. Man skal bare passe på, at man ikke får givet dem for meget varme. Nu skal vi have lejerne ud. Vi starter med dem, som har sådan nogle her skruer siddende. Og de kan godt sidde rigtig godt fast. Så derfor så tager jeg sådan en her slagskruetrækker og sætter den godt og grundigt ned i. Forsikret, at jeg har indstillet den rigtigt. Her ja. Og så slår jeg her ovenpå med en hammer. Så er den gået fri. Hvis jeg havde gjort det her med en almindelig skruetrækker, så havde det været meget, meget hårdere. Så det var godt, at vi havde sådan en her. Når man så kommer til de kuglelejer, som ikke har skruer, som holder dem fast, så kan de nemlig godt sidde rigtig godt fast bare af sig selv. Så derfor så kan man varme metallet rundt om varmet op med en varmepistol, som udvider metallet og kan gøre det lettere. Og man må højst varme metallet op til cirka 100 grader. Og man skal gøre det lidt over det hele, for ellers så bliver motorblokken skæv. Så har vi varmet op, og nu skal vi have dem af. Så vi starter med den her. Og så fik vi den ud. Og så den anden. Start. Sådan der. Og så fik vi dem ud. Nu skal vi have den næste ud. Altså, man kan ligesom mærke, hvor hårdt man skal slå. Men hvis du skal til at bruge for mange kræfter på det, så er det bedre at stoppe op, varme lidt mere op, og så slå igen. Når man har en leje, som sidder ligesom den her, uden noget på den anden side, så man ikke kan banke den igennem, så har jeg har i hvert fald sådan et kit hertil, hvor jeg har sådan en her, som man kan sætte ned igennem, og så bruge den her til at spænde den fast. Og så trække den op. Når vi så har fået sat det hele på, så drejer vi forsigtigt og trækker lejet ud. Så kigger vi lige på, hvor meget vi faktisk følger med. Sådan, så fik vi det ud. Nu har jeg fået taget alle lejer og pakket os ud, så nu får jeg bare renset motoren med noget bremserens og en klud.
Og så mangler vi egentlig bare at få et sæt leje af og få den samlet igen. Så har vi fået renset motordelen af. Så det vi gør, det er, at vi lægger kuglelejerne på kølen, så de bliver cirka ned omkring 5 grader. Og så varmer vi den her op til omkring 85 grader, sådan så der er 80 graders forskel, sådan så de kan glide ned, og så når de bliver til stuetemperatur igen, så sidder de fast. Når jeg så har varmet op, så tager jeg sådan en her, som passer lige på yderkanten af her, sådan så vi kun slår derpå. Og så lægger jeg den i. Sætter den her på. Og så prøver jeg at slå så lige som muligt, for ellers så kiler den så fast. Når man skal sætte lejet i, så skal teksten på lejet vende opad, når det sidder i, sådan så man kan læse, hvilken størrelse det er. Sådan, det var et af lejerne. Nu har vi fået sat lejerne i igen. Det betyder, at vi er færdige for i dag. Så næste gang, der skal vi egentlig bare samle motoren, og så skal vi sætte den ud på maskinen igen. Så det er jeg rigtig glad for, at vi er kommet så langt. Jeg håber, I har nyt at se med, og jeg håber, I kommer og se med en anden gang. Husk, hvis der er noget, vi kan gøre anderledes, eller hvis I har spørgsmål til noget, så kan I skrive det ned i kommentarerne. Men før at jeg selv er helt færdig, så er der nogle enkelte skruer, som jeg skal have sat på med Loctite, som sidder sådan her og holder dem på plads. Og det er en rigtig god ting at huske, fordi hvis du glemmer det, så kommer man til at have nogle problemer med motoren. Så tak fordi I så med. Jeg håber, I kommer og ser med en anden gang.